Hvad så der? Det er Mikkel her, og øh, jeg er tilbage hvor vi sluttede fra den her Minecraft Let's Play Øh, Jeg ved godt det er længe siden jeg oplevede det ned fra den, men som sagt Ja yeah. Tjek den video der kommer ud øh, Her, den der Black Ops 2 video Det var faktisk lidt besværligt, fordi jeg optager faktisk den her video lige Wow, hvad er der hernede? Lige efter min Black Ops 2 video, og det forstår du hvorfor Fordi at øh, Det var lidt epic fail min Black Ops 2 video, men øh, som sagt, jeg er tilbage med den her Og øh, ja som sagt Det er ikke en af de videoer der får flest visninger Men jeg kan godt lide Minecraft og Der er også en der kommenterer på det Tak skal du have og subscribe til mig Tak skal du have det Jeg elsker når folk øh, gider Kommentere i kommentarfeltet og Ja hvad skal det der skal jeg kommentere i kommentarfeltet Fail Men øh, ja som sagt bare like og subscribe Det motiverer mig rigtig meget Men øh, ja lad os komme videre som sagt, jeg kan heller ikke lige huske, hvordan alt det her foregik. Jeg, jeg kan huske, at jeg døde, og så skete alle mulige mærkelige ting, og ja, ja. Men øh, jeg synes faktisk ikke, vi skal gå derned af endnu. Jeg synes, vi skal gå op til land, og så... kan vi ikke lave... Har vi en crafting? Ja, ja, vi har sgu en crafting bench her. Hvor fornemt. Gør lige sådan her, så laver lidt svært med at det er alt så godt at svært på sig altid og fakler for helvede fakler jeg skal huske fakler men øh, ja der kommer mange flere videoer ud her snart og det ja som sagt i min blog to videoer der forklarer det mest af det men ja. det var som sagt rigtig tidligt men øh, gå ud og tjek den ud gå ud og tjek den ud uhed men øh. lad os finde ud af hvad der er hernede Okay, Wow! Ah. Og jeg tror, jeg spiller på easy. Just so you know. Just so you know. just so you know. Jeg ved godt, det er en tøsedrengs level, men uh, som sagt. Altså, første episode, hvad kan jeg gøre? Der dør allerede, altså. Så det var ikke lige verdens bedste start, men uh, det var en grinerende start. Det må man nok sige, men eh lad os komme videre. Og oh, jo, tusind tak for de 200 visninger på min kanal allerede Og selvom eh, min kanal den ikke startede så godt ud med dårlig lyd og man kunne næsten ikke høre hvad jeg sagde Så opgraderede min mine ting og ja nu Nu sidder jeg her med Blue Yeti Åh, oh, undskyld I kan ikke se noget, jeg har lige glemt det Fail Men eh, jeg har som sagt lige hugget noget kul og sådan noget Wow, dø Øhm, um, guld kan jeg ikke tage nu. Iron, endelig. Det er faktisk lidt svært at optage sådan Minecraft, for hele tiden skal jeg sætte fakler, fordi man tænker faktisk ikke over det. Man går bare rundt jo, og hygger, snakker som en idiot. Mm, det er faktisk lidt længe siden, jeg kan næsten ikke huske, hvad det her er om. Øh, sådan der. Hvad med en furnace? Nej, det jeg lige sådan her. Kasser nu. Please. Ja tak. Så kører vi. Gør lige sådan her. Gør lige sådan her. Så går vi lige over og kigger. Diamond! Øh. Diamond, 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 diamond. Oh, wow, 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 wow. Wow Du oh, fuck fik jeg flyver Diamond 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 Åh oh, fuck hvor er det sindssygt mand Diamond i anden episode Så finder man skulle lige nogle diamond die, Nogle diamonds Fuck man. Ja hvad siger jeg så til det Guder og gudinder Lol, det lød bare forkert Ja men øh, ja, Bare følg med i den her let's play Fordi det går der er lige lovligt godt lige nu Er der aldrig sige mage mand Og ja mand Diamond allerede Fuck hvor er det awesome Jamen, men øh, lad os da komme hen til de smukke sager. Oh fuck, fuck, fuck. Jeg gør lige sådan her. Jeg tager lige noget koblet. Ej, jeg ved sgu ikke engang, hvad jeg skal sige til det her, mand. Diamond allerede. Og siden, det kan jeg sgu ikke engang huske, hvad jeg, var, jeg skrev. Jeg tror ikke engang, jeg lavede seed på det her. Jeg tror bare, det var sådan random noget. Åh, men det er jo helt sindssygt. Jeg er svæver, jeg har ikke været ned og kigge på det. Jeg har ikke været nede og flået rundt og så sætte nogle diamond tilfældigt. Jeg er svæver. Fordi, altså, det er fint nok, nogen gør det, men altså, det er også bare lidt kedeligt. Åh, oh, der jeg kommer ind til at flyve, lol. Lad os gå herover af, og så lukke det her vand af. Og så få fat i de der diamonds, altså, allerede. Det er sgu meget fedt. Shout out til g s i m s -D. Kommer lige med i min video. Ramte jeg det, allerede? Nej, det gør jeg sgu ikke engang. Fail. Nu ved jeg, bare, jeg mangler. Jeg mangler mad. For hunde. Ooh, Øh ah, men my Oh my god man Hvor fanden kommer det fra Okay det er lidt irriterende det her Men øh uh, Sådan der Oh my Jesus. Come on. Hvad fanden sker der, mand? Det er helt fra. Fuck, skal der lige for det? Kom nu! Jeg satte så sådan der. Sådan der, min, mine, damer og herrer. Gør jeg klar til Diamond for the win, altså. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal sige, mand. Okay, lad os se. Gør lige sådan her. Okay. Okay. Selvfølgelig lige faktisk, så I kan se. Jeg glemmer det hele tiden, jeg ved det. Okay Lapis Nej det var, kan, kan jeg godt tage det Kan jeg godt tage med det her i hvert fald Jamen, det er jo mega sindssygt det her Det er altid godt lige at gøre sådan her så man ser egentlig hvor meget diamond man egentlig får Og om der er noget nede under Wow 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 oh, fuck En, to Ja, lad os bare En Nej Åh oh, Jeg troede lige at miste en diamond der Fuck man Oh my god Fuck oh. <laughs> jeg var tæt på at dø der, mand Oh my god, man! Okay To 3 4 5 diamonds Nej, 6 Jeg har kraftet mig at til 6 diamonds, mine damer og herrer øhm, Jeg tror, jeg skal lave en diamond pickaxe ud af det Skal vi ikke sige det Men øh, jeg tror, jeg skal lige at vente lidt Og skriv gerne i kommentarfeltet, hvad I synes, jeg skal bruge det til Altså, jeg ved ikke helt, om jeg kommer Om jeg lige tager en episode mere Altså, optager en episode mere end nu eller venter lidt Men øh... men hvis jeg ikke gør, så kigger jeg altid i kommentarerne, og jeg ser næsten, al, alle jeres kommentarer ser jeg næsten sådan, i hvert fald sådan tre timer efter, så jeg ser altid jeres kommentarer. Jeg tror at jeg har svaret på næsten alle kommentarer. Men øh... ja, jeg ved ikke om det var alt for, nej det var sgu lidt kedeligt så. Det var kedeligt og kedeligt, men øh... lad os finde ud af hvad der er hernede. Så der lige en torch Hvor fanden er alle mm, zombies og sådan noget bag Nå der var du hva Står du lige og gemmer dig der Åh oh, ja Jeg har næsten ikke noget health Fuck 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 Øh Øhm ja Okay jeg tør næsten ikke være her mere Raw beef Det er det eneste udvej Spis for Satan Lad os lige tage det her mm, Lush, lush, lush og lush Men øh, jeg tror, jeg skal runde af for i dag Og så ser jeg Eller, ja Så ser jeg Tak for de I så med Og jeg håber, at I vil subscribe og like Det er, altså Jeg bliver bare så glad, når folk øh, subskriber. Super glad, fordi så ved jeg bare, at der er folk, der egentlig godt gider at se mine videoer. Og det motiverer mig rigtig meget. Men øh, som sagt, vi ses, og have det godt.